Så er det blevet klippetid. Orange Dream Yellow Belly Post Blaze. Parret med Odium Enchi Hidden Gene Warmer Butter Pastel Yellow Belly. Første gangs han. Og i dag er det Rune, der klipper. For første gang. Så. Er det lige meget, hvad jeg så? Jeg vil tage den først, ja. Altså, skal jeg tage den ud? Ja. Tag den nu. Ja. Og så laver du den famøse Billy Roll. Ja. De går ikke i stykker. Bare Hvor langt? sådan hele vejen henover. Så jeg vil du være sød og tige stille? Er det okay? Det... Har du rullet det? Så hårdt. Jeg ved ikke. De går ikke i stykker på det her tidspunkt, så det var... Okay. Ja, for at få... Det er jo helt anden... Ja, så tager du... Bare her? Nej, du skal have med fat i mere. Nå. Ja, og så uden at klippe dig selv i fingrene. Mhm. Sådan der. Og så holder du den hele tiden opad. Ja, præcis sådan der. Lige tryk mere på det. Okay. Er det nok? Nu vil jeg klippe den hele vejen ud. Og der klipper du af. Nå, det. Den er godt nok... Tag fat med fingrene. Læg saksen. Og tag fat i... Det var godt nok en... Den er meget lys. Ja, den er meget vild. Ui, se. Den er godt nok fin. Den glæder jeg mig til at se. Ja. Er det hovedet, der ligger her? Ja, ikke kun tage fat i dem, og så vippe dem til siden. Den er super fin. Spændende. Skal jeg mere med den? Så skal du få det der væk. Ikke? Ja, få det ned på papiret. Du hælder den sidelæns. Hold den ikke helt lige. Og så bare sæt den på sin plads igen. Uden at tippe den. Sådan der. Så skifter vi lige. Whoopty. Kør i rækkefølge, ja. Men det var den her, jeg skulle klippe et hul i. Ja, og der kan godt komme lidt meget af det der ud. Bare her? Ja. Var det her hul i den? Ja. Og så, nej, klip. Nej. Nå. Okay. Nej. Som jeg viste dig. Sætter den her ind. Nå ja, det er rigtigt. Og så hele tiden sørger for, at du holder den opad. Ja. Kan du føle, så du kører langs æggekanten? Ja. Og ikke tryk på det der æg, fordi det er så fyldt. Skal jeg saksen opad? Det gør jeg. Nej. Er det nok? Ja. Det. Skal det passe ikke ned sådan noget saksen. Lad os kigge. Ui, hej. Hold da op. Hej lille ven. Den har også det der vilde mønster. Fedt. Så tager den op med den ene hånd. Og så tager der det der gule væk. Det skal vi altså ikke for meget af ned i kassen. Og så lægger du den på sin plads igen. Super. Sådan, så er der en til af dem, der er lidt fyldte. Præcis samme igen, ja. Sådan her. Sådan der, så fint. Der var en lille
Fluoro. Der er der i hvert fald noget Enchi Pastel, Yellow Belly eller andet, tror jeg. Det er svært at se. De fylder godt i ikke de små. Men der er i hvert fald... Ja, måske nogle boller faktisk, jeg ved det ikke helt. Ja, sådan er det. Ja. Måske jeg tager dine fingre med det næste stykke her. Nu bliver det lidt nemmere. Den er svær at få fat i. Jamen, vi gør det med en finger ad gangen i stedet for. Det forstår jeg ikke. Og nu lader den hoppe ned. Lige sådan rulle den lidt. Og stadig godt fyldt i. Den er meget fyldt, den har også. Så prøv nu at se, om du kan. Jeg vil ikke se, at det passer på dine fingre. Ja, det kan jeg ikke. Så gør det med de andre, hvis det er nemmere. Jeg ikke trykke for meget på det. Okay, jeg tror, jeg gør sådan som de andre. Den er meget fyldt. Du skal have sagt noget bag. Har jeg. Godt. Ikke tryk på ægget. Lad saksen gøre arbejde. Klip i stedet for pres. Sådan. Jeg tager fat i hver side, og så bare... Okay, den er også det der vilde mønster. Sygt nok. Jeg glæder mig til at se dem, når de kommer ud. Ja. Så. Sidsten, den stuer igen. Hvad? De er så meget fyldt. Ja, men de fylder godt i æggene. Ja, det gør de. Jeg tror, jeg er nødt til at gøre det samme. Ja. Jeg skal vende den forkert chanken. Så. Stille og roligt. Og saksen gør arbejde sådan for tryk på ægget. Det føler jeg heller ikke at gøre. Sådan der. Og den var lidt... Den er lidt anderledes. Ja, den ser lidt anderledes ud. Prøv lige at flytte den der finger. Ja. Der er hovedet her. Meget grå oven på hovedet. Okay, den er ret vild, den der i forhold til de... Ja. Nå. Spændende. Der er alt meget god på. Ja. Er det? Dine fingre og så sådan noget. Det hænger en dækner nu ned. Så. Nå, jamen det var da et succeskuld. Altså, jeg glæder mig lidt til den der. Det er fint, at den fanger slet ikke den gule farve på kameraet. Ja. Det er svært at se. Men der er i hvert fald noget Enchi i. Der er i hvert fald noget gult her. Der er i hvert fald Enchi i den der. Den er helt vild. De der spragler der. Ja. Jeg kan ikke se en skid. Det får for store fingre. Ja. Jeg glæder mig til at se i hvert fald. Ja. Hvad der kommer ud i de små. Jeg har set alle hovederne. Men vildt nok, der ikke var en eneste Ivory. Super Yellow Belly. Men det ville du heller ikke have. Nej, det ville det helst undgå. Men jeg glæder mig i hvert fald til at se. Orange Dream Yellow Belly. Proven. Pos Blaze. Ikke proven. Odium Enchi Hidden Gene Warmer Butter Pastel Yellow Belly. Og der var 7 æg. 2 af dem klarede den ikke. De var ikke fertile.
Men de 5 her ser det i hvert fald ud til at have det rigtig godt. Hvordan var det at klippe æg, skat? Det var lidt ubehageligt og lidt sjovt. Okay, Meget sjovt og lidt ubehageligt. Det er godt.